Hej. Hej. Er det dig der, Lis? Ja, det er det. Ja, det tænkte jeg nok. Jeg har hørt, at du godt kunne tænke dig at kitesurfe. Det kunne jeg. Jeg kender nogen, der gør det, og det har jo inspireret mig til at tænke, at det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Ja. Altså, du ved godt, hvad det er, ikke? Jo. Det er noget med et sejl op i luften og et bræt på vandet og nogle tømmer, man holder i. Surfer du meget ellers? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg synes, at stå på vandet, og jeg har ikke fantasi til at forestille mig, hvad der kan ske, end jeg kan ryge vandet. Jeg kan jo se, når han vender sådan og skifter, så strækker han det ben, der er forrest. Ja. Men kan man huske det, når man er derude? Det ved jeg ikke. Altså, det kunne godt se ud, som om Lise er rigtig dårlig til at flyve med drage. Men det er hun ikke. Det er faktisk meningen, alt det her. At hun skal lære, hvad man skal gøre, når det ikke går godt. Når man ikke kan styre dragen, så skal man give slip. Op på et løb. Man skal bare have noget tid til det. Man skal ikke være så utålmodig. Så er han der. Vi går bare ind igennem parasolen. Men nu gjorde du det rigtigt. Du slap nemlig. Nu har du faktisk kitesurfet. Ja, det var ikke ret langt. Det var den første tur. Skal du prøve det igen? Ja, det må jeg virkelig prøve. Jeg vil jo gerne op og stå på det bræt. Lise ville meget gerne have stået derudaf og vinket til jer og så videre, men nej, det skal man ikke regne med første gang. Man skal lige ind i det og have balance. Så, men det er bare uden nogle flere gange, skal du nok lære det. Ja. Ja. Nå, så har jeg prøvet det. Det var godt. Thank you.